Så er vi nået til Nørre Snede. Efter vi endelig er kommet hjem fra, nu har vi sikkert lagt i en time og kørt i ring, og nu er vi på vej mod Silkeborg og Horsens. Røv, Randers. Gud ved, om vi finder hjem igen. Vi er på vej til Skagen. Så nu har vi fået vores første franske hotdogs og en varm kop kaffe, og det er skide koldt. Små regner. Kedeligt. Hej. Så det er så her, vi har sovet i nat. Det er en gammel, tidligere præstebolig. Nu skal vi lige have en lille rundvisning. Så er vi 11 km fra Hobro. Så skal vi forbi Aalborg, så har vi en lille færge over ved Egense, så har vi 70 km til Skagen, så lige nu har vi ca. 130-140 tilbage. Hvis vi ikke får flere havarier nu her, så går det planmæssigt. Så når vi Ølbæk i aften engang. Hej. Så må lige glemme det. Det er sådan lidt en PR-tur det her også. Vi kan lige så godt lave noget reklame, når vi er hjemmefra. Nu skal vi op til de rige, de berømte i Skagen. Så er vi lige med en til færgen på vej over. Det er sådan lige en sejltur på en... Ja, ikke et par timer. 5 minutter. Men super lækker tur. Super flot. Super det hele. Der holder harlierne.